Her kommer grunden til, at jeg ikke støtter Øko, altså det økologiske mærke Øko, ØGO. For det første så bruger de MSG-tilsatte stoffer, og det er skadelig kemi, så derfor støtter jeg dem altså ikke. Så MSG, det skader hjernen ifølge forskningen, og det er også skadeligt for dit nervesystem. Så hvordan kan det være, at vi har økologiske produkter i Danmark, hvor det er tilladt, at der er skadelig kemi i? Det er jo ikke alle, der ved, at det er MSG, de bruger, men der er mange forskellige navne for MSG. Og hvis du gerne vil vide mere omkring det, hvilken navn du skal undgå, så klik på linket nedenfor her. Der er en liste med MSG-navne, som du skal undgå, hvis det er. Men dem, de bruger meget, det er gærekstrakt, glukosesirup, citronsyre, dextrose med flere. Så undgå dem også. Og du kan se flere produkter her med økologiske produkter med kemi i og MSG i. Så støtter du Øko? Det bør du ikke gøre. Vi burde kræve at få rene økologiske produkter, men det er ikke altid, at økologiske produkter er lig med MSG-fri. Vidste du det? Så det er altså ikke altid sikkert at vælge økologisk. Du skal altid læse varedeklarationen for at være sikker. Og sæt dig ind i, hvilke ting, hvilke navne, ingredienser der er MSG. Jeg ved jo rigtig meget omkring det, jeg har undersøgt, researchet MSG i flere år nu. Så jeg ved også, hvad jeg taler om i forhold til, at jeg ikke kunne tåle MSG, for jeg er MSG-allergiker og kemiallergiker. Så jeg ved godt, hvordan jeg reagerer, hvis jeg får det. Og mine reaktioner på, hvis jeg får MSG, det er disse bivirkninger. Væskeophobning, vægtøgning, kan ikke tabe mig i vægt, slemme hævelser i ansigtet, især i venstre side af kinden, allergi, rødme, ekstrem tørst, udslæt. Det er jo ikke små ting, vel? Så det er så giftigt. Det skal du vide. Og MSG er i mange andre fødevarer også, og i medicin. Det er altid noget, du skal undgå. Du kan læse mere ind på ninasjensuniversitet.dk, og følg gerne med på kanalen her. Abonner gerne for at se mine daglige videoer, og vi ses i den næste video.